de der. Wish you a Merry Christmas. Altså, hvor ser jeg altså det, jeg har Wish lavet? you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hvor er det, du laver? Du er god til at synge, ikke? Synge? Synge! Nej, synge. Madrigal. Hvor var den? Ja, det var mærkeligt. Ja. Jeg kan ikke se det. Og så er der nogen, der sidder og smasker mig i hovedet og sådan noget. Godt. Er I klar til at vi laver en lille video? Det fik jeg ved med det i går, det skulle være. Prøv her, nu laver vi lige en lille video om, hvor vi sidder i dag. Og Du får hudkræft. nu går du? Jeg siger, der. Okay, så gør vi det. Du blev presset og tænkt på det. Okay, vi optager nu. Så vi laver lige en lille video om, at vi sidder og optager podcast. Jeg får holde min krop i ro, når jeg film. Ja. Jeg kan ikke sidde og spærre over, at vi plejer. Ja, præcis. Hej og velkommen til endnu et kig. Hvorfor? Hej og velkommen til endnu et lille kig bag ved podcasten. Det her det er et af de steder, vi optager nogle gange. Faktisk ikke så tit mere et mødelokale, men det her det er lab, når vi snakker om det. Nu prøver vi lige at lave en lille video. I dag har vi Jonathan og Jonas i studiet. Svine er her også. Hun har lige 3D VR-looket. Og så prøver vi lige at lave sådan et lille 360-graders klip heroverfra. Og der tror jeg lige, jeg laver lige et close-up, så vi kan klippe ind i videoen. Det er sådan en lille Samsung VR-kamera. Det er Men, ja, men det er sådan endnu et lykke på.